hvorfor må jeg ikke få min egen hund? Det skal vi nok finde ud af. Min søde pige. Far, se hvad jeg har fundet. Me gustaría invitar a su hija. Ella no es una... Jeg har slet ikke til her. Jeg holder virkelig i ørkenen. Mi hija no está. Capitán, le aconsejo que no vaya. El desierto se come todo. Viggo Mortensen が 全身全霊を捧げた奇跡の旅。愛する娘に導かれるように未知なる世界へと誘われてゆく。Familier forsvinder i tidens fylde. Jeg leder efter min datter. Jagtsøgnet.